I Hanstholm er der ingen sager, og som altid, når der ikke er nogen sager, så får du en paranormal. Jeg har været politibetjent i 7 år, og jeg har 3 situationer, der er værd at dele. Jeg var ved en lejlighed, taget ud for at besøge en ældre dame, som ikke var dukket op på arbejde i 2 dage. Det endte altså med, at jeg fandt damen død. Jeg har været i lejligheden i ca. 15 minutter og ventede nu på, at min overordnede skulle komme. I løbet af den tid, jeg var alene, søgte jeg altså efter pårørendes oplysninger, så jeg kunne underrette det. Og her skete altså ikke noget mærkeligt. Jeg fandt bare hendes telefon i hendes pung og begyndte at kigge dem igennem efter seneste opkald. Min overordnede dukker så op og spørger, om jeg har fundet oplysningerne på pårørende. Jeg sagde, der var nogen, hun ofte havde ringet til i hendes telefonbog, og det kunne måske være en søn. Pludselig bippede røgdetektoren. Altså ikke som konstant, men kun 2 gange. Min overordnede og jeg kiggede på røgdetektoren og bemærkede ikke nogen blink, sådan for at indikere et døende batteri. Så vi rystede der bare af os, og så sagde min overordnede på at ringe til nummeret for at se, om det er en søn eller en slægtning. Så bippede røgalarmen igen 2 gange, men jeg ringer altså til personen fra opkaldslokken, og det var faktisk hendes søn. Efterfølgende var jeg altså på stedet i yderligere 2 timer for at behandle scenen og vente på, at der kom en læge til undersøgelse. Jeg var altså inde og ude af lejligheden i løbet af den tid, og røgdetektoren bippede altså ikke igen. Ja, det lyder jo altså måske ikke så uhyggeligt, men jeg spekulerer nu stadigvæk på, om det kunne være kvinden, som prøvede på at give et tegn. Den anden ting er et muligt indbrud på en nattevagt, jeg havde. Meldingen kom ind, at husejeren mente, at de hørte noget i deres kælder. Jeg skyndte mig at lave en uvending og kørte hen til huset. Jeg bemærkede faktisk, at der var et par vinduer i stueetagen, og de alle var sikre. Jeg kunne se ind i kælderen udefra, og jeg så ikke noget af bekymring. Jeg fik kontakt til husejerne. Det var 2 voksne søstre. Og de sagde, at de hørte noget, som lød som møbler eller genstande, der bevægede sig nedenunder. Jeg spurgte selvfølgelig, om der var andre i huset, og de sagde, at det var der ikke. De tilføjede sådan lidt modvilligt, at de troede, at stedet var hjemsøgt. Jeg blev dirigeret mod kælderdøren, som de havde skubbet en stor sofa foran. Jeg fortsatte nedenunder, men stoppede sådan lige halvvejs, hvor jeg sådan kunne få fuld udsigt over kælderen. Lysene var allerede tændt, og jeg bemærkede, at en masse kasser og diverse var stablet mærkeligt, sådan mod bagben. Nu skal jeg faktisk lige nævne, at jeg har været udkaldt til mange stressfyldte episoder, skytter, gidseltagninger og bevæbnede personer. Men intet har haft sammenligning med det niveau af uro, jeg følte, da jeg stod på trappen. Alle mine hår rejste sig, og jeg følte mig uvelkommen. Jeg tjekkede kælderen hurtigt og fandt ikke noget, og det lavede jeg så husejeren vide. Men en ting sikkert, der var noget ikke fysisk i den kælder. Den sidste, jeg var ude på, var et hjemsøgt motel. Der havde vi tit været ude, fordi alarmsystemet gik i gang af sig selv. Ejeren spurgte så en dag, om vi ville have en rundvisning, når vi havde fri om aftenen. Det accepterede vi. Jeg havde en meget kraftig lommelygte med, og så snart jeg trådte ind i et bestemt værelse, gik den ud. Når jeg trådte ud af værelset, kom lyset tilbage.